Jeg er villig til at gå der, hvor min grænse den er, men samtidig så handler den også om, hvor langt er han villig til at gå for at give hende det, hun vil have. For det kan godt være, at han har sin måde at have sit seksuelle liv på, men for at han kan få den kvinde, han vil have, er han jo også nødt til at udfordre sin side, som gør, at hun vil have den bløde side. Det er måske derfor, mændene bliver væk. Måske. Hvem ved?